Skal du bare blive liggende, Kjeld? Så går jeg ud og laver dig et grødeomslag. Nej, jeg kan ikke mere. Det er for meget for et menneske. Hvad er I dog for nogle bløde dyr? Vi skal bære fra kasser. Straks er der en jammerdal. Giv stille. Du kan være for snæg til, at der kommer bemærkninger. Det er først og fremmest din skyld. Min skyld? Ja, din skyld. Hvis du bare havde skaffet en ordentlig vogn, i stedet for som selvvanlig at komme med det anden rangs ravelse. Hold så op, ikke? Vognen, det var sgu da god nok. Fanden tror man får for en pose 25. Hvis bare ikke Kjeld havde været så fed. Hvad? Mig? Skal det nu være min skyld? Var det ikke din skyld, vognen? Den brød sammen. Du er alt for fed, mand. Hvor er jeg fri? Jeg er aldeles ikke fed. Jeg er bare lidt kraftig. Du smelter fed, mand. Sig stille! Det passer ikke! Jo, Kjeld, det vil jeg nu også nok sige. Vi har talt om det før. Du er altså lidt overvægtig. Du kunne godt til at tage dig lidt sammen, når nu Børge skal til at præsentere sin far. Sig stille! Jeg finder mig ikke